Til at starte med vil jeg fortælle lidt om anatomi. I anatomi der skelner man mellem to typer celler, prokaryoter, som vi ser her på billedet, og eukaryoter. Der er en række forskelle i de to celletypers anatomi. Evolutionært menes prokaryoterne at være opstået før eukaryoterne. Prokaryot det betyder før kerne, ved at pro betyder før og kary betyder kerne. Prokaryoter er hovedsageligt encellede organismer, som ikke har en cellekerne. De er de mindste, simpleste og ældste type celler. De bliver typisk mellem 1 til 5 mm. De var det eneste type af liv i mange milliarder år, inden eukaryoter kom til for ca. 2,5-3 milliarder år siden. Den simple struktur er en god ting for prokaryoter, da det gør, at de kan reproducere meget hurtigt og effektivt. Prokaryoter har udviklet sig til eukaryoter gennem tiden, og som sagt så mangler prokaryoterne kernen, cellekernen og organeller. Og der findes overordnet to typer prokaryoter, som for eksempel eubakterier og arkeer. Eubakterierne de kaldes ofte blot for bakterier, mens arkeerne også bliver sat i samme klasse. Arkeerne ved man ikke så meget om, og på mange måder minder de også om eubakterierne. Arkeerne er kendt for at leve i meget ekstreme miljøer med lav pH-værdi, høj saltkoncentration eller høj temperatur. Arkeerne de kan leve i ekstreme miljøer og kaldes derfor ekstremofile. Eubakterierne er dem man ved mest om, fordi de i mange sammenhænge er gavnlige for mennesker, men i lige så høj grad, fordi det er dem der ofte giver anledning til sygdom, lidelse og i værste fald død. Og her på billedet der kan vi så se hvad en prokaryot indeholder. Altså her har vi noget om plasmamembran og cytoplasma, ribosomer, plasmid og DNA'en sidder her og så videre. Kapslen det er den herude. Yes, der omringer det her. Her på billedet der kan vi se en eukaryot. Og som der så fint står heroppe, så viser for eksempel nummer 1 viser hvor nucleus, altså kernen er, det er den her. Og nummer 2 det er så, det står jo alt sammen heroppe, det er lidt, det som hovedsageligt adskiller prokaryoterne fra eukaryoter er, at eukaryoterne de indeholder cellekernen og organeller. Cellekernen er god at have, da den kontrollerer DNA. De to første bogstaver i eukaryoter, det betyder sandt, så eukaryot betyder sand kerne. Eukaryoter bliver typisk mellem 15 og 20 mm. Derfor er eukaryoterne større og langt mere komplicerede celler end prokaryoterne. Prokaryoter og eukaryoter har nogle ting til fælles. For eksempel så har de begge DNA som deres genetiske materiale. Og så har de også begge ribosomer. Og hvor kan vi se det henne på billedet? Det kan jeg ikke lige finde, men det kunne vi i hvert fald se her. De sidder her. Og ribosomer det er RNA, som består af proteiner. Så har de også begge to cytoplasma, som vi kan se ved nummer L12 her. Det består af hele celleindholdet på nær cellekernen. Så det vil sige, at det består af cytosolen, organeller, cytoskelettet og næringsdepoter. Eukaryoter de kan både være encellede og flercellede. Og så dækker eukaryoter over flere riger, f.eks. dyreriget, svamperiget og planteriget.